I Gudhjem har man fået den idé at møde op på havnen en gang imellem og synge, når Ertholm kommer ind, eller når den skal sejle. Du sagde det forkert. Og dette er et klip, hvor de muligvis giver os en lille salme om et øjeblik. Vi venter spændt. Fotograf Odin Bang er på plads med sit kamera. Folk lader op. Solen skinner. Og sangen er i gang.